Det er den tid på året. Vi skal til det igen. The CrossFit Games Open starts now. Are you ready? Det er blevet tid til CrossFit Open igen. Det bliver nok ikke så vildt som i introduktionen her. Men vi skal i gang med Open 2026. For dem af jer, der ikke ved, hvad det er er CrossFit Games, som har sådan en konkurrence, som alle CrossFit-bokse de laver en gang i året. Workouten den bliver offentliggjort om torsdagen, og så har man til mandag aften til at lave den i. Vi deltager ikke i den helt officielle CrossFit Games. Vi laver den her i boksen sammen med masser af andre CrossFit-bokse rundt i verden. Og der plejer at være et sted mellem 200.000 og 300.000 mennesker, der deltager. I kan også være med i den officielle, det fortæller jeg mere om lidt. Vi gennemfører officielt workouten lørdag den 28. kl. 10. Så igen fredag den 6. kl. 17. Og fredag den 13. kl. 17. Alle kan være med. Og jeg tænkte her, hvordan skulle vi lige lave den her video som en motivation. Og det vil jeg gøre ved at vise jer en del af den første workout, vi lavede sidste år. Og mens jeg viser den, så fortæller jeg lidt om, hvordan det foregår i praksis. At vi mødes herude i boksen til en workout, fuldstændig som de andre, bortset fra, at den er blevet offentliggjort der om torsdagen. Vi samles op ved tavlen, som vi plejer, og så gennemgår vi workouten, og det er sådan, at alle kan være med. Så uanset om du har været med længe, eller om du er ny til CrossFit, så kan du være med her. Vi skal selvfølgelig lave selve workouten, sådan som den er beskrevet, men det er sådan, at der er en RX. Det er sådan, som jeg laver den her workout. Så er der en scale, der er vægten reduceret i det her tilfælde, men det kunne være mange ting. Og så er der en foundation, og der kan vi skalere noget mere. Så der kan skaleres, så alle kan være med fuldstændig som en almindelig CrossFit-team. Når så at man er mødt op, vi har gennemgået workouten, så bliver man tildelt nogle heats, kalder vi dem ikke også, og vi dømmer hinanden. Og hvad betyder det at dømme hinanden? I kan se i det her tilfælde, der står Tage og tæller for mig, og holder øje med, at mit bryst er i gulvet. Det er jo det, der ligesom jeg skal her. Og jeg hopper hen over dumbbellen, eller begge ben forlader gulvet, når jeg skal over dumbbellen. I den første workout sidste år, der skulle vi lave burpees med jump over dumbbell. Så skal vi lave hang, clean and jerk med dumbbell, fuldstændig som vi gør normalt. Og så skulle man lave lunges hen over gulvet. RX for herrer, det var 22,5 kilo, og for damer var 15 kilo. Og I kan se her, at det er stille og roligt. Så Tage, han står bare og tæller højt for mig, og så holder han øje med, at jeg overholder den standard, jeg skal. Og som sagt, masser af skaleringer. Alle kan være med, og I kan se, det er en workout fuldstændig som normalt. På det tidspunkt var det en AMRAP. Jeg skal lave 3 burpee hen over dumbbell, 3 clean and jerks og lunges hen over gulvet. Nu er det sådan, at hver gang man laver en runde, så skulle der 3 ovenpå, og her tror jeg, at vi er 10-12 minutter inde i workouten. I kan se, at jeg er ved at være træt. Og jeg kom ret langt ind, så jeg skulle lave 15 burpees hen over dumbbell og 15 clean and jerks. Og alle kan være med. Jeg tager det stille og roligt, fordi 15 minutter work AMRAP for mig, det er virkelig lang tid. Så, og hvis man skal holde fuld skrue på, ja, så er jeg nødt til at tage det lidt med ro. Så nu er jeg klar til at gå hen over gulvet. Yes. Og Tage, han holder selvfølgelig øje med, at jeg har knæet i gulvet. Men det er sådan set også det eneste, man som dommer/tæller skal gøre. Som I kan se ud fra videoen, så kan alle være med. Selvfølgelig kan der komme nogle øvelser, I ikke kan. Det kan være, at I tænker, ja, men Tue, jeg har jo ikke min toes to bar endnu, eller double unders, det driller, eller lige meget hvad det er. Eller vægten er for tunge. Prøv at høre, det kan skaleres. Men det, der er så magisk ved Open, det er, at det er måske der, I får den første toes to bar, eller pull-up, eller det går op for jer, at det vil jeg også gerne kunne, og så er det det, man arbejder hen på det næste år, for så at være med i Open næste år igen, og så bare blive bekræftet i, at træning, det flytter en, det kan noget. Kunne I godt tænke jer at være med i den officielle CrossFit-konkurrence, så skal I faktisk filme jeres workout, ligesom jeg gjorde sidste år. Og så kan man uploade den til Games hjemmesiden, hvor man skal indgive sin score inden mandag aften.
Hvis I nu tænker, jamen jeg kan jo ikke nogen af de dage, som du har på tavlen der, Tue. Hvad så? Kan jeg så ikke være med? Og jo, det kan du. Så skriv ind på Facebook i vores gruppe, at du meget gerne lige vil dømmes, fordi du ikke lige kan det, hvor vi andre laver den. Og så vil der være nogen, der melder sig til at komme ud og hjælpe med at tælle for dig og få scoren lavet, sådan at du også kan få indgivet din score. Og det er en del af en bokskonkurrence, vi laver her, men altså også, hvor man kan være med inde på Games officielle, hvis man gerne vil måle sig imod alle de andre i verden, altså de 200-300.000, som også laver den her workout. Det plejer at være skide hyggeligt, det kræver mange af med, og vi vil gerne have mange med, fordi det er en del af det. Så uanset om du går ind på Metcon-holdene og siger, jeg kunne godt tænke mig at være med i lidt konkurrence, eller du er på Watt-holdene, så skal du da tage at være med. Fordi det er bare det, vi gør sammen, og det er ligesom et højdepunkt i løbet af året. Jeg skal i hvert fald være med, og jeg glæder mig til at se mange af jer inde på, det bliver jo så lørdag den 28. kl. 10. Vi ses.